Transart er en metode, der er opfundet og udviklet af vores direktør, Inge-Mariette Kjeldgaard, i samarbejde med lektor Frederik Søgaard fra Syddansk Musikkonservatorium. Og det er noget, vi har eksperimenteret med og arbejdet med i rigtig mange år her i huset. Og grundlæggende, der koncentrerede det sig om mødet mellem billedkunst og musik. Man fik faktisk et orkester stillet til rådighed, når man sad over for et værk i museets samling. Og så skulle man få musikerne til at spille ens oplevelse af kunstværket. Det kan være, at gulvbassen kunne spille en eller anden grundlæggende stemning, eller der var en form, eller en særlig farve, eller langsomt sådan brød man billedet ned og byggede det op igen i kraft af musikken, og en ret avanceret musik kom der ud af det, og folk sad sådan længe og lyttede til den musik, de havde produceret, og iagttog billedet. Nu har vi dyrket det i så mange år, at vi blev enige om, at det skulle da prøves af i et udstillingsformat. Og selvfølgelig kan vi ikke have et orkester siddende her hele sommeren, i hele museets åbningstid, så vi har vendt og drejet forskellige idéer. Og når jeg har set ensemblet spille, og når jeg har set især Christian, så har han altid haft altså alverdens elementer med, som ikke er deciderede instrumenter, som ikke sådan er dyre elementer, men vand og strandskaller og sten. Og det fik os til at tænke på, at der kunne blive bygget det her store sådan multi-percussion instrument, som alle kan få lov at bruge. Så der i stedet for et orkester, så er der altså det her vidunderlige udvalg af hverdagsgenstande, som man kan spille på, og man kan spille sammen flere, eller man kan undersøge det på egen hånd, man kan optage sine små kompositioner. Da vi åbnede udstillingen Transart i fredags, der spillede Christian jo selv en koncert på instrumentet, eller jeg ved ikke engang, om man kalder det en koncert, men det var en fuldstændig fremragende oplevelse. Man bliver for det første fantastisk overrasket over, hvor nuanceret en musik han kan få ud af kloakrør og tomme flasker og strandskaller og sten og sandpapir, som han de der hele stykket startede med, at han arbejdede med de der metalkæder på en metalbakke. Det var en meget, meget stor oplevelse for publikum, og jeg tror, han er den, der på en eller anden måde for mig har været med til at udvide mit billede af, hvad musik kan være, og den oplevelse tror jeg, der er flere i publikum, der havde i fredags, da han åbnede udstillingen. I løbet af udstillingen, der afvikler vi sådan forskellige formater, som også har fundet sted gennem årene i Transart-regi. Blandt andet en ønskekoncert,
som vi har haft her i aften, hvor man kan høre et maleri eller se et stykke musik. Det er egentlig en enkel idé, men der sker noget ganske interessant i mødet. Det er publikum, der bestemmer rækkefølgen. De sidder med en lille ønskeliste og vælger et maleri, de gerne vil høre, eller et stykke musik, de gerne vil se, og så bliver billederne båret frem, og musikken bliver fremført. Og man kan sige, at billederne får tid gennem musikken, og musikken får form gennem billederne. Der opstår nye betydninger. Sådan som jeg oplever det, så får jeg øje på nye ting i malerierne. Der opstår måske små fortællinger, som træder ud af malerierne, fordi musikken bidrager med det, den gør.